I fordøjelsessystemet foregår fordøjelsen. Stoffer som f.eks. næringsstoffer, vand og mineraler. Fordøjelsessystemet nedbryder næringsstofferne i maden til mere simple molekyler, der nemmere kan optages i kroppen. Maden går gennem munden, spiserøret, maven, 12-fingertarmen, tyndtarmen, tyktarmen og endetarmen. Leveren og bugspytkirtlen er vigtige organer i fordøjelsessystemet. Undervejs bliver de nødvendige næringsstoffer optaget, og føden bliver omdannet til afføring, der udskilles jævnligt via anus under toiletbesøg. Føden indtages gennem munden, hvor nedbrydningen begynder. Føden taltes af tunge og tykke bevægelser. Nedbrydningen af de let fordøjelige kulhydrater påbegyndes med de basiske enzymer amylase og tyranin fra spytkirtlerne. Derfor er det rigtig godt at tygge maden, til den glider ned af sig selv. Samtidig blandes maden med masser af spyt. Fordøjelsen bliver også ødelagt af sukker, som gør vores spyt surt, og surt spyt kan ikke nedbryde stivelse, men blokerer for fordøjelsen af stivelsen. Og spiserøret. Svælg deler sig i struben og henholdsvis spiserøret og luftrøret. Også da luftrøret starter i svælget, sørger strubeløret sammen med hovedstødrefleksen for at maden bliver ledt ned igennem spiserøret til maven og ikke gennem luftrøret til lungerne. Føden skal passere 20-30 cm langs spiserør. Kraftige muskelsammentrækninger skubber madklumpen gennem spiserøret. Efter turen gennem spiserøret havner madklumpen i maven. Miljøet i maven gør det næsten af med den lille madklump. Maven. I maven er der syregasser, som medvirker til at dræbe bakterier og nedbryde føden. Maveindholdet har en pH-værdi på 2. Mavesyre består primært af saltsyre. Enzymet pepsin findes i mavesaften. Pepsin starter nedbrydning af proteiner i maven. Proteinmolekyler er større og sværere at fordøje end kulhydrater. Hvor nedbrydning af kulhydrater allerede starter i munden, starter nedbrydning af proteiner først i maven. Det stof, der er sværest for kroppen at nedbryde, er endnu ikke begyndt nedbrydningen. Fedt er det sværest nedbrydelige. Det tager længst tid at fordøje, og nedbrydningen starter sent i fordøjelsesprocessen. Fedt kan kun nedbrydes med galle. Maveindholdet skal passere leveren for at få galle fra galleblæren. Nedbrydning af fedt påbegyndes først i 12-fingertarmen, hvor gallen blander fedt og vand, så fedtet herefter kan nedbrydes. Spytkirtler. Maveindholdet kommer ikke gennem leveren, tarmindholdet. Leveren spiller en stor rolle i forbrændingen af stofskifte. Leveren oplager og genbruger eller smider ud. Afgiftning af kroppen sker i leveren. 12-fingertarmen. Maden former den frem til den 12-fingerbrede lange tarm. Galle, bugspyt og enzymer nedbryder tarmindholdet. Næringsstofferne opholder sig i 12-fingertarmen i ca. 4 timer. Fedt, der er vanskeligere at nedbryde, har et længere ophold her. Kulhydrater nedbrydes af amylase til monosakkarider. Protein nedbrydes af trypsin. Fedt nedbrydes af lipase. Nedbrydningen er fremskreden, og optagelsen af næringsstofferne til tarmvæggen begynder i 12-fingertarmen. Fra tarmvæggen går næringsstofferne over i blodet, hvor det enten genbruges eller sendes videre til nyrerne. Størstedelen af optagelsen til tarmvæggen sker i tyndtarmen, der er næste passage. Tyndtarmen. Tarmindholdet er der i cirka 5 timer i tyndtarmen. Størstedelen af næringsstofferne går over i blodet fra tyndtarmens mikrovoli. I blodet dannes nye, energigivende næringsstoffer. Den sidste rest af næringsstoffer opholder sig i tyktarmen i mindst 10 timer, medmindre man har diarré. Bakterierne i tyktarmen producerer K-vitamin af de sidste rester af næringsstoffer. Alt det, der ikke bliver optaget af tarmvæggene og ført til blodet, er affaldsstoffer, der ender som afføring. Ufordøjelige kostfibre, giftstoffer og andet affald bliver tørlagt, så det får en mere fast form. Det ender i endetarmen, hvor afføringen udtømmes via anus.